så der skal vi have et eller andet sammenkog, som også er decideret optaget til, hvad der skal til at foregå. Det er vores umiddelbare plan. Vi skal have... der er rigtigt, der er tre BOXEN i banden, der står stikkerhistorie og haderskab til sport. Det er mig selv, der står for den. Den er endnu ikke klar. Portræt af boldens historie beskrevet ved glip i øjet. Den har vi ikke fået lavet for ud fra nogen, der ikke må have sat sig på den. Nej. Portræt af bolden. Har du ikke din? Altså jeg har en. Jeg har også en. Okay, så tager vi det. Jamen, Det er meget klart, jeg tænker ikke. Ja, der skal være det klart. Men er det ikke stadig fire, vi skal have gang i nu her? Fordi vores underside ser anderledes ud. Vi skal lige tænke på, at det ser ikke ud med tre i bunden, men det ser ud med fire dernede nu. Eller hvordan ser det ud? Eller er det kun to? Nej, det er ikke fire. Jamen, det kunne være, hvordan det er så flot. Okay, vi skal i hvert fald... Der er to. Der er to lige nu. Så skal vi også kunne bruge to